God aften. Velkommen her i Ringsted Kongresscenter, hvor vi skal fejre frivilligheden her i Ringsted ved vores galaaften 2017. Mit navn det er Rasmus Thorup, og jeg skal være jeres konferencier, når man laver en hilsen eller en opdatering på Facebook eller Instagram, så kan man skrive hashtag Ringstedgala. Så deler vi vores hilsner med hinanden, og vi håber, at I vil være med til at hashtagge. Hashtag, det er sådan et tegn på jeres tastatur på jeres mobiltelefon. Hvis I ikke ved, hvad et tastatur på en mobiltelefon er, så spørg en voksen, for det har jeg simpelthen ikke tid til at forklare jer. Et hashtag, det ligner faktisk to plustegn, der rigtig godt kan lide hinanden. Det ligner fire streger, der ligesom ligger oven i hinanden. Hashtag Ringstedgala. Vi håber, at I vil dele nogle gode hilsner med hinanden. Allerførst så skal vi have officielt åbnet Ringstedgala aften 2017. Så tag rigtig godt imod vores vært, borgmester Henrik Hvidsten. Tak for den velkomst, hashtag Rasmus Thorup. Og rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Velkommen til foreningernes galaaften. Som I sikkert ved, så blev denne her galaaften startet i et nyt format sidste år i 2016. Og jeg har i hvert fald set rigtig meget frem til, at vi i aften kunne få lov til at gentage den store succes, som det var sidste år. Og ikke mindst så har jeg glædet mig rigtig meget til at være sammen med jer. Næsten 300 repræsentanter og ildsjæle fra Ringsted Kommunes rige og aktive foreningsliv. Tillykke med det.